kigger sig tilbage. Det er klart. De ved, at den gule fare lurer bagfra. Indurain på jagt nu efter dem. Indurain smider tungen frem som en myresluger. Indurain spiser grådigt alle de sekunder, han kan. Og det, der gør ondt, det er nu, at Indurain igen har sat sig foran, som i går. Det ved vi. Det koster. Nu er det med at hænge på. Det er sejt, det er stejlt. Den gule trøje og de hvide tænder. Den mørke muskel er virkelig lukket op nu. Ja, man trækker vejret lette. Og den acceleration der til sidst for Indurain, der var frygtelig. Indurain vil have samling. Som så vanligt ser det glidende let ud for Indurain. Mere hakkende for Sylle. Og det er Aparicio, der er sat af Riis, og nu ligger foran Indurain Sylle. Ja, eller også har han ladet sig falde tilbage simpelthen for at hjælpe Indurain. Kan det tænkes, så er Indurain måske i vanskeligheder. Det kan godt tænkes. Så kommer Hamburger op til Indurain. Fuldstændig nye farver på paletten. Hamburger forbi Indurain. Han sætter ham faktisk. Kører op mod Sylle. Indurain kan ikke følge Hamburgers hjul. Hvad er det, der sker? Ja, man må jo kreditere Riis for denne offensiv, som har tømt Indurain for hjælpekræfter først og fremmest. Dagens vinder. Ingen tvivl om det. Luc Leblanc. Men en anden sejr her er inde om få sekunder, nemlig Bjarne Riis. Spillet mellem de store. Det er han en vinder af. Miguel Indurain. Kongen af tiden. Ham, der har siddet på de her discipliner i de sidste 5 år af Tour de France. Måske på vej mod fald. Og her er Miguel Indurain inde i bedste tid. 1.29 bedre end Boardman. Og så Riis. Det ansigt kender vi. Det er et billede af succes. Han var bedst efter 24 kilometer. Han hamrer afsted over asfalten. Sidder godt med sit vrængende, kraftfulde udtryk. Og han giver den alt. Og han vil komme ind i klart bedste tid. 52, 25, 26, 27, 28. Han har slået Indurain. Bjarne Riis har gjort det, han har arbejdet på i så mange år. Så længe. Slået Indurain i en enkelt start. Det kan blive en fantastisk opkørsel her mod Sestriere. Og her ser vi Riis. Riis, der har kørt væk alene. Det er helt utroligt. Han kan blive ved med at have kræfter til det. Se den gule trøje Bassin. Næsten resignerende. Og se, hvor fint placeret Ulrik er. Og Riis, hvor flot kørende han er. Ja, det er den slags løbets historie kan lide. Den slags bedrifter, Bjarne Riis er i færd med at gøre nu. Selvfølgelig, nummer 2 i klassementet skal angribe den gule trøje. Men det er jo ikke altid, det sker. Den er hjemme, Riis. Han kan ikke hente, så trøjen er hans. En utrolig præstation. En kort dag, men man må sige, og en tynd bog, kan man sådan set sige. Men så hvad står der ikke i den? Man må virkelig sige, at han brugte denne korte distance optimalt. Men her har vi Bjarne Riis rundt i svinget op mod mål. I en af sine største præstationer. Han kørte fra dem mere end 25 kilometer alene. Op ad Montenegro. Ned ad det igen, og så op til Sestriere med Dannebrog på ryggen. Og den ryg, den gør han gul nu. Det her, ja, det er det, han har stillet vaser frem til i de senere år. Nu putter han blomsten i den. Bjarne Riis vinder af bjergetappen op til Sestriere. Man kan ikke vinde den gule trøje på en smukkere måde, end det han har gjort i dag. I så legendarisk terræn. Sestriere, et navn, der virkelig giver genklang. Fausto Coppi 52, Capuzzi 92, Bjarne Riis 96. Ja, det er jo herlig lyd. Herlig tal. Klinger. Og Jalabert sat. Jalabert væk. Jalabert koger hernede. Exit Sylle. Og så er Rumminger i vanskeligheder. Rumminger hænger. Men ryst træet lidt mere, så kan vi se, hvem der drætter fra næste gang. Der er garanteret flere modne frugter. Overmodne. Bassin i vanskeligheder. Olano i vanskeligheder. Bassin er væk. Olano er væk. Indurain er væk. Her fighter de for overlevelse. Rumminger, verdensmesteren Olano, den tidligere hersker af Tour de France, Miguel Indurain. Alle nedslidte ryttere efter det Riis udsatte dem for i går og igen i dag. Men de kæmper selv i nederlaget, er der som sagt storhed. Og her Riis. Bjarne Riis fremme i et nyt angreb mod tænderne. Og Bjarne Riis kører. Bjarne Riis angriber. Riis i angreb her på Tourmalet. Og Riis hænger.
Riis i vanskeligheder. Riis er sat af. Eller er han kørt? Riis er kørt fra gruppen. Riis er kørt fra Indurain-gruppen. Så kører Bjarne igen. Riis kører igen. Indurain efter ham. Jalabert koger hernede. Og her ser vi Riis. Riis, der er kørt væk alene. Det er helt utroligt. Han kan blive ved med at have kræfter til det. Det, der gør Riis til en stor rytter, det er, at han ikke tøver. Når han føler sig kørende, så går han simpelthen i angreb. Han kører aldrig defensivt. Egentlig jo længere frem i sin karriere, han er kommet. Han har aldrig været så offensiv som nu. Og han kører selv. Riis angriber. Riis angriber den gule trøje angreb. Riis har fantastiske ben. Et dræbende, vanvittigt tempo op over Oderkamp. Riis slår ud og kigger. Mere for at tage bestik af gruppen. Bare rolig, bare rolig. Jeg tror, det er Luc Leblanc, han skal have under opsigt der. Det var tydeligt. Og det er frækt gjort. Ja, det er jo et indtryk af en fuldstændig overblik over situationen, at lade sig glide ned i denne her situation. Virkelig nonchalant. Her kører han frem igen, så let som ingenting. Det er da utroligt. Og han kører selv. Riis angriber. Riis angriber den gule trøje angreb. Direkte mod Indurain, der sætter efter ham. Er det en prøve? Ja, det var det. Ja, han leger med dem. Så kører han igen. Riis igen. Riis alene igen. Han giver det alt. Riis. Utroligt godt kørt. Riis alene på vej op af Oderkamp. Her er han, den nye majestæt. Riis i bjergene. Riis rivende, slående sig selv frem over asfalten op mod mål her i Oderkamp. Det er historisk det her. Det er et fuldstændigt skifte. Hvad tænker Indurain ikke? Han går helt ned. Her, op med trøjen, op med armene, Bjarne Riis. Han kan vinke, han har tid til at vinke ud til danskere i svinget. Munden sammenbidt, et koncentreret stykke arbejde, en timing i absolut verdensklasse. En idrætspræstation, der får alle til at stå op, alle til at klappe. Selv baskerne overgiver sig, vi gør også. Kys til Bjarne, kys til Danmark. Det her, det er noget, der vil noget. Velkommen til Paris. Billedet, som vi aldrig havde troet, vi nogensinde skulle komme til at opleve. Eiffeltårn forude i feltet, den gule førertrøje, siddende på en dansk cykelrytter. Og så hamrer de ind på Champs-Élysées. Abdou Jabbarov i anden position, spiller lige efter ham. Baldato inderst. Baldato kommer inderst. Og så kommer Mogasai, kommer Sabel helt ud til højre. Sabel ud til højre, men det bliver Baldato. Baldato vinder. Baldato får italiensk sejr. Det lykkedes ikke for Telekom at slutte med grønt punktum, men her vinder han Bjarne Riis. Armene i vejret og et stort tillykke. Dansk sejr i Tour de France 1996. Og så har vi alle tre trøjer på podiet. Bjarne Riis, vinder af Tour de France 1996. Det har været hans løb. Han har kørt det med sin konsekvens. Helt på sin egen måde. Givet løbet en ny dimension. Ingen har sat en finger på Bjarne Riis, denne store rytter, som vinder af Tour de France. Nej, det har været de store overskrifter, de store udtalelser fra alle de gamle ryttere, kommentatorer osv. Marc Mathieu for eksempel siger, Riis er et eksempel sportsligt og menneskeligt. En model af en gentleman. En, som mange ryttere kunne inspireres af. En fornem kompliment fra en virkelig professionel. Og den danske nationalmelodi.